Hej. I næste indslag har vi besøg af Johan Friedrich Struensee, som havde kæmpe betydning for oplysningen i Danmark. Nå, Johan, fortæl lidt om dig selv. Ja, mit navn er Johan Friedrich Struensee. Jeg er født i 1737 i Halle i Tyskland, hvor jeg i 1757 tog den medicinske doktorgrad. Jeg virkede derefter som læge i Altona, og så i 1768 fulgte jeg som læge den danske kong Christian den 7. på en stor rejse til London og til Paris. Og min beroligende indflydelse på den syge konge, altså den psykisk syge konge, blev bemærket af magthaverne. Og det betød, at jeg i 1769 blev ansat som kongens oplæser, og kort efter blev jeg også valgt som kongens læge. Hvad med din barndom? Hvordan var den? Ja, jeg havde faktisk en rigtig, rigtig fin barndom, vil jeg sige. Min far, han var præst og professor i Tyskland, og både ham og min mor var faktisk rigtig gode til at tage sig af mig. Min barndom var dog lidt præget, lidt for meget præget i forhold til min smag, præget af religiøsitet hjemme ved os. Det har jeg nok også altid taget en lille smule afstand fra, fordi jeg synes, at det kunne godt blive for meget med min far. Men da jeg så lidt senere i livet valgte at studere på universitetet, der begyndte jeg at læse lidt, og jeg fik dannet mig en masse nye indtryk, og jeg fandt faktisk ud af, at det kunne være spændende at blive en del af oplysningen, så det blev jeg faktisk. Hvilken overgang er der at gå fra bylæge til hoflæge? Ja, overgangen var egentlig ikke så stor i starten. Det at være læge, det er jo at være læge, uanset hvem du skal helbrede, så jeg prøver at lægge fokus på at hjælpe folket, uanset hvem jeg skal helbrede. Jeg opdagede da hurtigt, at der kunne være nogle goder ved at være læge for en som kongen. Det havde da sin helt specielle fordel. Nå, hvordan så det? Jo, altså, jeg har ikke været vant til at leve under så luksuriøse forhold. Vi havde ikke så mange penge. Men på slottet, der var simpelthen så luksuriøst, at det var godt nok en lækker fordel at have, synes jeg. Men noget af det negative kunne så være, at der er jo altid noget ekstra pres på, når man skal tage sig af kongen. Men det prøvede jeg at lægge lidt væk, fordi jeg synes jo, som sagt, at jeg bare ville lægge fokus på at være en læge. Med mig og Christian, vi kom rigtig godt ud af det med hinanden, og det hjalp mig lidt, fordi jeg så ham som et enkelt individ, og prøvede at lade være med at lægge fokus på, at han rent faktisk var Danmarks konge, så det gjorde mig lidt roligere, og derfor så tror jeg, at mig og Christian fik det bedste ud af det. Nå, nu til sagens kerne. Hvad er ideen omkring oplysningen? Jo, ideen er, at et gammeldags samfund skal forbedres gennem indførelse af et samfundssystem, der bygger på videnskabelig tænkning og fornuft, i stedet for at have et samfundssystem, der er bygget på religion og tradition. Ja, okay. Og hvad betyder det frie menneske og oplysning så for dig? Jeg synes og har altid synes, at det er utrolig vigtigt, at alle mennesker har rettigheder, såsom ytringsfrihed, trykkefrihed og religionsfrihed. Derudover skal de også have mulighed for at tænke som et selvstændigt menneske, i stedet for blot at tænke det, som præsten påbeder en. En anden vigtig faktor er, at mennesker ikke er født som slaver, og især ikke så heftige slaver, at vold på nogen måde kan accepteres imod dem. Derfor synes jeg, at det er vigtigt, at vi får skabt et mere moderne Danmark, hvor borgerne er mere oplyst og bedre vidende, og det kan kun ske ved hjælp af nogle nye love. Hvor har du fået din viden omkring det frie menneske og oplysning fra? Jeg har igennem min universitetsuddannelse haft adgang til diverse store værker fra store filosofer, som for eksempel Voltaire og Kant. Og det har i høj grad påvirket mine meninger og mine holdninger om det frie menneske og oplysningen. Det var derfor også en rigtig stor dag, da vi på hoffet modtog et brev fra Voltaire, der havde hørt om vores arbejde i Danmark. Det gjorde mig stolt og fortalte os, at vi var på vej på rette vej.
Ja, og nu er du inde på området. Hvordan påvirkede dit arbejde så dit forhold til Caroline Mathilde? Dronning Caroline Mathilde og jeg har altid været enige om mange punkter, når man ser politisk på det. Og netop derfor begyndte vi hurtigt at finde sammen og arbejde sammen om at få indført nogle nye love til Danmark. Så vi på den måde kunne gøre landet til et bedre sted at være for borgerne. Det tætte samarbejde udviklede sig så, som vi alle sammen ved, og endte med, at vi blev rigtig forelskede i hinanden. Og det betød jo så i sidste ende, at jeg mistede mit job, og jeg mistede jo også min troværdighed hos kong Christian. Afslutningsvis er jeg så lige nødt til at høre dig, hvad var så vigtigst for dig i din tid i det danske hof? Caroline eller ændringerne i loven? Det er et svært spørgsmål. Dronning Caroline Mathilde og få ændret loven var jo de to ting, der betød allermest for mig. Så det er rigtig, rigtig svært at svare på. Jeg var jo så forelsket i Caroline Mathilde, men jeg vidste stadigvæk, at mit reelle mål, det var at få lavet nogle love i Danmark, så vi kunne blive mere oplyste. Så hvis jeg er nødt til at give et svar, så må det i sidste ende være at følge min drøm, som altid har været at gøre Danmark til et bedre sted. Og den eneste måde, jeg kunne gøre det på, det var ved at føre nogle nye love til Danmark. Så det må have været det vigtigste for mig, på trods af, at jeg var rigtig, rigtig forelsket i Caroline Mathilde. Det var alt, vi havde i dag. Tak for din tid. Ja, selv tak. Det var hyggeligt. Ha' det godt.